Oh, I love to climb mountains and reach the highest peak, but it doesn't fill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arms about you. The charm about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I see when we're out together, dancing cheek to cheek. Oh, I love to reach the highest peak, but it doesn't fill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love to go out fishing in a river or a creek, but I don't enjoy it half as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want my arms about you. The charm and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I see when we're out together, dancing cheek to cheek. Viaggiò modelana mulistere usaha mai kabaki se kişi si kuana naila Kuldan TV's drenge og piger kommer ud og viser noget kurdisk tøj nu. Klædt i hverdagen og ikke kun til fest.
Juniper की दुआ का इसी दस्ता. Det her det er så Bagertårnet, som I kan se, fra en by, der hedder Duhum. Og vi skal sejle i Østbyen. Det her det er så et specielt stof, der hedder hashu. Og det er fra Snemærke, en by, der hedder Snemærke. Vou fazer umas coisas na igreja, cuidando da igreja. Og så er den der lange pakke, det er så noget, der hedder en kår, fyldt af paljetter. Akkur organizasyon Üniversite Cumhuriyeti Diyarbakır. Og det her det er så fra en landsby, der hedder Diyarbakır, som her har på. Anneş her Cumhuriyeti Nazis Kemali. Det er også tøj fra Snemærke, det ser meget, så, det er ikke så tæt siddende, og så er det meget, meget farvet. İşi göstermiş, bulamakarne benim. Det hele det er håndlavet. Anneş Cumhuriyeti Mutlu Avramana. O bu kadar da inşallah bu işi göstermiş. Det er så fra en by, der hedder Havraman. Og det hele det er håndsyet, eller håndlavet. Anneş inavci kusani bozulmada. Merhaba güzeller. Kılamış işi göstermiş kusani. Det her det er så fra en by, der hedder Kurdistan. Og igen er det håndlavet, og det der, man kan se det på, det her bælte, hun har på rundt om livet. Nefişan bakanızdan marşı istemeli. Oraya kalmayı. Elekşemeli. Og igen Snemærke og Håge. Og det kan man også se med den vest, hun har på. Det er meget pyntet og meget farverigt. Agassi Rişero iken Buzi Alkranski Rejbetaybe Ruska Babula. Hvis I så hendes ben også, det nederste, det var håndlavet med paljetter hele vejen rundt. En rigtig kurdisk kvinde, men det er lidt de ældre kvinder, der har det her på. Supply chain Juana